Hej. I dag vil jeg tage med til historien. Jeg lovede jer i sidste uge, at jeg ville fortælle lidt om, hvordan jeg arbejder med mine kunder. Og i dag så skal I lov til at møde Lene og hendes kolleger. Megoprint er en virksomhed med 450 medarbejdere, og Lene, som vi skal møde lige om lidt, hun er leder for 40 af dem i den division, der hedder Graphics. Bare noget her, det skal jeg bare forfølge, det er bare lige præcis det, jeg gerne vil. Jeg har overtaget en kultur, som jeg i bund og grund egentlig ikke bryder mig om. Altså den måde, vi arbejder på, det fokus, vi har på tal. Det er jo de der individer, der går rundt her hver dag, det er jo dem, der gør forskellen. Og det er egentlig der, det starter, ikke også? Jamen, jeg starter helt fra begyndelsen, helt fra dengang det gik op for mig, at min tilgang til den her ledelse og den måde, jeg arbejder på det tidspunkt, den må simpelthen ændre sig. Altså, jeg havde brug for at mærke mig selv igen. Altså. Så jeg savnede den der gnist og den der, jeg elsker bare mit arbejde, ikke? Også. Jeg vil bare gerne komme på arbejde. Jeg glæder mig til at komme på arbejde hver dag. Ja. Har du fået den nu? Ja. Jeg er helt vildt glad for at høre, hvad det har gjort ved Lene, at vi har kørt den her proces. Men hvad med hendes medarbejdere? Jeg synes, det har været for mig en kæmpe øjenåbner. Jeg synes, det er helt vildt spændende. Altså her på stedet, i forhold til hele det her forløb, der synes jeg, at man er kommet tættere på hinanden. Og det der skilt mellem administration og produktion, eller bare i produktion imellem områderne, at de grænser er ikke lige så hårde, som de har været. Jeg synes, det har været rigtig spændende at være med til komme tættere på en masse kollegaer ved os nu, så jeg synes, det har været rigtig godt. Spændende. Det er rigtig spændende. Fordi at jeg tror, det hjælper os rigtig meget sammenhold her i virksomheden og interesse for hinanden. Og til at starte med var jeg lidt skeptisk, men da vi så kom i gang med selve processen, så synes jeg egentlig, det var meget interessant. Og det er det der med, at man lærer sine kollegaer at kende på en anden måde ind i de forskellige afdelinger. Drømmefabrikken starter jo med, at jeg fortæller min historie. Der er det faktisk der, vi tager første skridt, fordi der går det op for mine medarbejdere, at Lene, hun vil faktisk noget med os. Jeg har været overrasket over, hvor meget alle sammen ville det her. Der er kommet noget sammenhørighed ind i det her hus, som jeg synes, at vi har manglet. En af de ting, som bekymrer os, da vi begyndte at lave den her proces, det var, at Megoprint Graphics er bare en lille enhed i en stor virksomhed. Så hvordan kan det her fungere? Kan man få topledelsens velsignelse til at køre sådan en proces her? Min største drøm, det er at skabe en virksomhed, hvor folk sådan virkelig helt inde i hjertet synes, det er fantastisk at gå på arbejde. Altså processen omkring og hele tilgangen omkring hardcore og i forhold til Megoprint Graphics at skabe Drømmefabrikken hænger jo fantastisk godt sammen. Jeg er rigtig glad og rigtig stolt af alt det Graphics har gjort i forhold til Drømmefabrikken. Det er virkelig sejt, fordi det kræver også mod. Noget af det, jeg var spændt på at høre, det var, om de også kunne anbefale andre at køre sådan en proces. Hvis der er andre, der skal i gang med, så skal de glæde sig til. Jeg håber bare, at der er rigtig mange, der håber på det her. Ja, helt klart. Jeg synes virkelig, det har været virkelig godt, og jeg ønsker, at de andre virksomheder i Megoprint-koncernen får lov til at prøve det. For jeg tror, det er godt både for firmaet og for os som kollegaer. Helt klart. Jeg er rigtig glad for det samarbejde, Lene har startet op sammen med Bavn & Co. Og det allerbedste, det er jo, når der kommer en medarbejder ind og fortæller, du skal bare lige vide, jeg er simpelthen så glad for at komme på arbejde hver dag. Sådan har jeg bare aldrig haft det før. Det har været fantastisk at få lov til at arbejde sammen med Megoprint, med Lene, med Anders og alle de gode medarbejdere deroppe.
I næste uge, så kommer jeg til at fortælle jer lidt om det her med at sætte tal på snak om mening. Noget, jeg synes er helt vildt svært faktisk. Men jeg har både en workshop for nogle revisorer og en snak med en af Danmarks største virksomheder senere på ugen. Så jeg må hellere komme i gang.